I'm streaming. I'm streaming. Jeg så lige dannelse for en. Jeg klippede ham. Au. Nej, jeg klippede ham ikke. Jeg klippede ham. Altså, laver du stadig video? Ja, okay. Jeg siger til alle mine venner oppe i skolen, at de skal abonnere til dig. Og så siger jeg, hvis de ikke gør det, så bliver ja, det har kræfter med lidt med. Jeg anbefaler ikke mund mod mund. Hey! Ja, jeg tror bare nu, der er bare heldig. Ja, okay. Du er ofte! Ja, okay, jeg siger ikke noget. Hvis du ikke har taget kamera på, så var du... Ja, så har jeg nok sagt det på nogle ord. Så hvis han træder, så sidder og ser mega. Så er jeg fucked up. Hvad? Lige nu? Nej, men det kan du heller ikke. Det kan du ikke endnu. Man skal først have 1000 følgere. Kan du godt stå live? Må du godt det? Så prøv at stå live, bare lige. Så hun er så glad, at kigger dig. Så kan jeg også godt høre mig selv. Så er du live. Nej, fordi jeg kan ikke se på den i morgen eller spille i morgen. Der skal jeg til Bornholm. Nej, ikke som jeg ved. What? Bare live nu. Jeg kan kun se det i dag, på grund af at vi kører i morgen tidlig. At du lige blev klippet af ham der. Nå, du klippede ham, eller hvad? Nå, okay. Jamen, så betyder det stadig, at du klippede ham. Hvad? Jeg har ikke engang taget healing. Eller det er nu ikke. Hvad? Jamen, jeg har heller ikke været død endnu. Jeg har ikke været død endnu, jeg sværger. Jeg sværger, jeg har ikke været død. Jeg sværger at slutte på mine coconuts. Ja, jeg ved godt, jeg er lidt. Ja, jeg får pisset lige en. Tobax! Bare. Jeg laver Windows, kigger over Mongrel Edit. Mongrel Classic, go! Jeg laver lige Mongrel Classic herovre. Du bliver lidt nødt til at lave Mongrel Classic selv. Ja, det gør jeg også. Jeg misser pisse mange. Altså taler vi lige nu. Men hvornår kommer videoen endelig ud? Og
hvornår stopper den? Skal vi aftale om 5 minutter? Ja, jeg vil nemlig godt se den. Ja, så start den nu. Hvad skal du? Hvorfor skal alle reagere den? Nå, okay, så jeg kan bare bande det, jeg har lyst til, eller hvad? Ja, det er fint, det kommer til at klippe den ud. Så du kommer til at sætte sådan en stopper for det hele, eller hvad? Fuck din hacker. Ja, okay. Ja, fuck du lækker. Du kræfter mig også bare heldig.